Velkommen tilbage hos Bamsen på bænken. Sidste gang havde vi fornøjelsen af at sidde på vinbaren ved stranden og causere lidt om debatkulturen i Danmark og hvad den havde til fælles med blødkogt æg. I dag der skal vi tale om noget ganske andet. Vi skal tale lidt om nogle af de ændrede præmisser og ændrede udtryksformer, som vi ser lige nu inden for kunstens, kulturens, kreativitetens verden. I dag der har vi fået lov til at sidde her i en meget hyggelig baggård på Vesterbro. Vi er på besøg hos Damiano, der driver en af byens bedste italienske spisesteder og vinbar, Enomania. Og vi skal også hilse på en vin i dag, som vi kommer til at vende tilbage til sidst i udsendelsen. Temaet for i dag er at kigge lidt nærmere på og tale om nogle af de ændrede vilkår, som der er i dag inden for kunstens og kulturens verden, som jeg nævnte indledningsvis. Og det er forledet af et interview, som jeg lyttede til i sidste uge. Nicolas Winding Refn, som jo er nok de fleste, der er kendt som instruktøren bag Pusher-trilogien. Han havde premiere på sin nye film, The Neon Demon, under Cannes Festivalen, som det var bare afsluttet. Og han sagde til den forsamlede verdenspresse, at i dag, i hans optik, så fandtes der ikke rigtig noget, man kunne sige, der var god eller dårlig kunst, men der fandtes til gengæld en yngre generation, som nu kom frem i lyset, der i virkeligheden var i stand til at give fuckfingeren til sådan den konventionelle opfattelse af, hvad der var god smag, og også give et eller andet sted fingeren til den etablerede del af sådan den kunstneriske elite og hele parnasset omkring det. Og det fik mig til at tænke på, at sådan er det jo blevet inden for rigtig mange kreative erhverv i dag. At i takt med, at de digitale medier, platforme, værktøjer er blevet stillet til rådighed for alle og enhver, og rigtig mange, især de yngre generationer, har lært at beherske dem meget hurtigt, jamen, så begynder de jo også at bevæge sig ind på mange af de her kunstneriske felter, der tidligere måske har været forbeholdt en meget mere snæver kreds af udøvende kunstnere. Ikke bare inden for kunstens verden i virkeligheden, men også inden for andre kreative erhverv og kommunikationsfag ser man jo den her udvikling med, at lige pludselig kvæg det nye mediebillede, så har vi både et publikum, der er i stand til at finde nyt indhold. Det kan blive gjort meget hurtigt, meget nemt tilgængeligt online. Og en helt ny generation af talentfulde, især yngre mennesker, som er i stand til at bevæge sig ud på de her nye platforme på deres præmis, som er måske også meget hurtigere at kunne udtrykke sig i forhold til, hvad det er, de har på hjerte. Det er den her nye videoblog også et eksempel på, og hele Everyday-projektet fra Copenhagen Docs. Det synes jeg er en hamrende interessant udvikling, men den sætter også rigtig mange professionelle fag under et pres, og man fornemmer jo også, at der i visse kredse er både en professionel jalousi, der er en nidkærhed, der er en angst også for at blive måske til dels udkonkurreret en lille smule af, at der melder sig nogle nye talenter og nogle nye spillere på banen, som i høj grad er i stand til både hurtigere og mere effektivt at fange et publikum med nye udtryksformer, og også mange gange nogle måder at producere deres indhold på, som ikke er afhængige af, at man nødvendigvis skal have stået i lære eller kun et bestemt håndværk i 27 år og en småkage. Det gør jo, at der bliver en langt større pulje også at tage fra i forhold til at finde nye, gode idéer ude omkring i verden, hvilket jo alt andet lige skulle være med til at berige os alle sammen. Så ja, nogen vil sige, at der bliver produceret mere lort, end der nogensinde har gjort i tidens løb. Det er til dels også rigtigt. Men der bliver faktisk også jo produceret mange flere gode idéer rundt omkring, som aldrig ville have set dagens lys for 10 eller 15 år siden, da mediebilledet var et helt andet. Lad os tage et eksempel lige nu, som er højaktuelt. Chewbacca Mom, det her internetfænomen, som har taget verden med storm på få dage, hvor en mor iført en Chewbacca-maske med sin skraldedatter er i stand til at forføre
i millioner af mennesker verden over. Og allerede nu så lige pludselig kommer jeg ind i lidt mere professionelle rammer, men stadigvæk meget uformelt improviseret i James Cordens videoserie omkring Carpool Karaoke, hvor han jo tidligere har inviteret superstjerner som Adele og Gwen Stefani ind. Og på den måde i virkeligheden går fra at være en lille uskyldig hjemmevideo og når ud til et kæmpe publikum, bliver taget seriøst af, kan man sige, rigtig kreative, rigtige kunstnere rundt omkring, og så i virkeligheden, kan man sige, skaber et popkulturelt fænomen i løbet af 0,5. Og det synes jeg er interessant at tænke over, hvordan at de mere professionelle erhverv i dag kan lære og også blive meget bedre til at acceptere, at der er en ny præmis for at kunne udkomme, kunne kommunikere, kunne nå et publikum i dag på en måde, som ikke kræver de her store setups, som tidligere var måske en nødvendighed for at kunne opnå accept i sådan de finere kreative miljøer. Det er i hvert fald en udvikling, som vi her hos Bamsen på Bænken hilser velkommen, og som vi tror kommer til at kaste en masse spændende idéer af sig i løbet af de næste år. Nu skal I også lige have tid til at hilse på dagens gæst. Han er her i glasset. Vi har en producent, Samuel Bion, som laver en glimrende, meget sprød, dejlig mineralsk Chablis Premier Cru, som hedder Molette Tonnerre. Og den skal vi lige prøve at smage på. Jamen, det er absolut Chablis, når det er bedst. Den har også lige en snert af noget aprikos og også en lille smule sådan fylde fra faden. Absolut et anbefalingsværdigt glas hvid til en lun aften på terrassen derhjemme. Så skål herfra, og vi ses igen til den næste episode af Bamsen på Bænken.